Hej LF, det er Carsten. Vi skal lige have kigget lidt på den sidste del her med værdikæde, hvor vi tager hele værdikæden ned. På skærmen her, der ser du et billede fra vores bog med Porters oprindelige værdikædemodel, står der. Og det I kan se, der er nyt her, det er, at der pludselig er koblet 4 ekstra elementer på heroppe. Forneden er cirka det vi kender forvejen, altså at der kan være noget indgående logistik, noget fremstilling, noget udgående logistik, noget markedsføring og salg og nogle serviceaktiviteter. Altså typisk for en produktionsvirksomhed, hvor der er noget råvarehåndtering, der er noget fremstilling, der er udgående logistik, noget markedsføring og serviceaktiviteter. Det der er nyt, det er, at vi kobler det på, som vi kalder for støtteaktiviteter. Det vil sige selve virksomheden. Altså virksomhedens infrastruktur, står der. Det betyder i virkeligheden, jamen hvor ligger virksomheden henne? Er det en stor virksomhed med store fysiske lokaler, eller hvad er det her for noget? Menneskelige ressourcer, det kunne være for eksempel, hvor godt uddannet er de medarbejdere, der er i virksomheden, og for nogle ressourcer står de med. Så har vi sådan noget som teknologiske ressourcer, som for eksempel kunne være, hvad er det overhovedet for en IT-platform virksomheden har. Sælger de for eksempel online, eller har de nogle særlige evner på det her felt. Så er der indkøbsfunktionen, og i indkøbsfunktionen er der et samarbejde med indgående logistik, altså der foregår noget indkøb af de her råvarer. Det skal udføres på en eller anden måde, inden selve råvaren kommer til virksomheden. Det kunne for eksempel være, at der skulle designes nogle helt nye typer produkter, og indkøbsfunktionen skulle bruge lang tid på at tage ud i markedet og finde de helt rigtige råvarer. Det sker her i støtteaktiviteterne. Så vi har altså værdikæden nu opdelt i noget, vi kalder støtteaktiviteter og primære aktiviteter. Og man kan sige, at primære aktiviteter, jamen, det er det, der rent faktisk foregår i virksomheden. Altså det er med, der er råvarer, der kunne fremstilles noget, råvarerne skal videre ud i verden, der er noget markedsføring og salg, og der er nogle serviceaktiviteter. Mens støtteaktiviteter er det, der gør, at det overhovedet kan lade sig gøre. Altså at der er en virksomhed til stede med rette ordentlige lokaler, der kan bruges til det, de skal bruges til. At der er nogle menneskelige ressourcer, nogle dygtige folk til rådighed for virksomheden. At der er det rigtige IT eller udstyr i det hele taget. Det kan også være maskiner, som kan løfte opgaven. Samtidig skal der være noget indkøbsfunktion, som fungerer. Lad os se på et eksempel. Her er et eksempel på værdikæden for H&M. Som I kan se her, er den her skabelon sat op på nogenlunde samme måde, som den vi ser her. Altså, at oppe øverst her har vi nogle støtteaktiviteter, noget omkring virksomhedens infrastruktur, altså det her med, hvornår bliver virksomheden grundlagt, hvor mange kontorer har det rundt omkring i verden, hvad er det, at de har af fysiske ting til rådighed, og så videre. Under menneskelige ressourcer, der står noget om medarbejderudvikling, altså at hvor mange medarbejdere har virksomheden, som vi kigger på egentlig. H&M's tilfælde 73.000 medarbejdere globalt. Der bliver gjort særlig meget omkring intern uddannelse, står der. Der er så sat note ind her, og nogle henviser til noget, der er fundet på nettet, og de øvrige noter henviser så også til deres hjemmeside, det henviser til en artikel i Business osv. Teknologiske ressourcer går ud på her, jamen, hvad har virksomheden i stående til rådighed? Dels så har det velfungerende e-platform,
designere og andre ting til rådighed. Som det er beskrevet her også omkring indkøben, så vil jeg sige, at indkøbsafdelingen er en vigtig betydning for HM, fordi det er netop her, at der skal samarbejdes med design, og hele deres produktsortiment skal planlægges og indkøbes globalt. Der ligger en kæmpe opgave her, kan vi godt forestille os, med det store sortiment, som HM har. Det var støttefunktionerne. Så har vi hernede en beskrivelse eller analyse af primæraktiviteterne. Og det var indgående logistik, produktion, udgående logistik, salg og markedsføring og service. Så står der her, og det er noget, der er fundet inde på deres hjemmeside, at HM har outsourcet hele deres produktionsdel. Det vil sige, de har ingen fuldstændig kontrol over den indgående logistik. Det vil så igen sige, at de får syet og lavet alt deres tøj ude i den store verden på fabrikker forskellige steder i Asien osv. Og der foregår allerede noget logistikarbejde der. Man kan så sige, jeg synes måske, der skulle have stået noget om, at de selvfølgelig har en opgave i at håndtere den indgående logistik, således at det tøj, der nu producerer, kommer ud til de rigtige butikker rundt omkring i verden. Det er jo et kæmpe arbejde, kan man sige, og koster dem jo mange penge. Produktion, så bliver der gentaget her, at de ejer ikke deres egne fabrikker, men har ca. 800 leverandører. Det er også information, der er fundet inde på deres hjemmeside. Det siger jo lidt om, hvor fjern produktionen egentlig ligger fra dem, men at der selvfølgelig ligger en masse koordinerende opgaver i forhold til at få produktionen ude på de her fabrikker, som de ikke selv ejer, til at købe. Så der ligger selvfølgelig også nogle omkostninger at arbejde over med. Og det skulle helst skabe værdi for kunden og for virksomheden. Udgående logistik, jamen der kommer det her element ind med, at når varerne herover er kommet ind, jamen så ligger der en kæmpe opgave i at distribuere det rundt til de forskellige butikker og forskellige markeder i hele verden. Så det er en kæmpe opgave, der ligger en masse ting, der hele tiden bliver optimeret og arbejdet med. Salg og markedsføring, jamen vi kan jo konstatere, at HM de har deres egne salgskanaler, og med salgskanaler menes deres egne butikker. Så de har det, man kalder direkte distribution. Det vender vi tilbage til. HM de sælger også deres produkter over internettet. Service, der ligger indbygget, eller der ligger et servicekoncept ude i butikkerne. Der er måske ikke så meget at sige til det, end de skal følge noget lovgivning, og der er nogle forskellige ting, de skal minimums opfylde i forhold til service. Det er muligt, der kan findes mere information, for eksempel på deres egen hjemmeside. Man kan se, at den er lige vidt bunden af her, så man kan godt gøre en sådan besvarelse lidt længere, alt efter hvad informationer man kan finde. Det er jo skrevet nogle flere ting i forhold til det. Ja. Godt, så det hele skal nå ud i her i dag i den her time, det er, at de skulle meget gerne lave en lignende værdikæde ud fra opgave 4.3. Altså opgave 4.3. Den opgave, hvor I selv skulle finde en virksomhed og beskrive deres primære aktiviteter. Og nogle af jer fremlagde jo her forleden opgave 4.3, altså det, hvor I selv skulle finde virksomheden og fortælle noget om primære aktiviteter. Nu skal I ud og søge på nettet og søge på virksomhedens hjemmeside lidt grundigere. Måske ud og finde nogle artikler. Og så få tilføjet det her omkring støtteaktiviteter. Muligvis kan I også få noget mere på primæraktiviteter, efterhånden som I finder lidt mere information, end I måske gjorde i første omgang på 4.3. Så det I skal lave i timen her, det er at lave en værdikæde analyse ud fra den her overordnede model, altså hvor I har den her del med også, og den her del også. Og det må gerne ligne noget i stil med den her HM. Der vil jo helt sikkert stå noget andet i de her punkter, fordi det er forskellige virksomheder, vi kigger på. Men brug samme princip, så
som du kan se her i den her lille video. Jeg håber, I kan holde ud og høre på. Vi ses i næste uge. Hygge jer. Hej hej.